KRAM er en af de hidtil største undersøgelser af danskernes sundhed. KRAM står for kost, rygning, alkohol, motion. Det er nogle af de faktorer, der har den største betydning for tilfælde af alvorlige sygdomme eller alt for tidlig død. Det er Sundhed- og Forebyggelsesministeriet, der har påbegyndt denne undersøgelse. Fra år 2007 til år 2008 deltog 13 kommuner i undersøgelsen. I hver kommune fik alle indbyggere et spørgeskema, som de skulle svare på. Nogle gennemgik også en helbredsundersøgelse. Cirka 1500 borgere i hver kommune fik taget blodprøver, målt konditionsniveau, blodtryk, vægt, højde, fedtprocent og lungefunktion. Der blev også lavet nogle KRAM-aktiviteter, som f.eks. rygestop, helbredstjek for mænd, oprettelse af hjertestiger, gåtur og motion for hjertepatienter, foredrag om sundhed, kampagner som f.eks. Vi cykler på arbejde og forskellige tilbud til motion. Det er vigtigt at vide noget om KRAM, for det har noget med kost, rygning, alkohol og motion at gøre. Det kan give dig en forebyggende viden, hvad du skal gøre for at undgå alvorlige sygdomme eller alt for tidlig død. Du kan f.eks. ved dårlig kost og motion ende med at få dårlige lunger, overvægt, diabetes, dårlig kondition, dårlig balance, svimmelhed. Derfor er det vigtigt at opnå en fuld tilfredsstillelse med din krop. Ved at spise det rigtige mad kan du undgå sygdomme som f.eks. diabetes, og du kan også lære at motionere ordentligt. Ved at ikke ryge og drikke, kan du sørge for ikke at blive syg eller dø alt for tidligt. Alkohol dræber også dine hjerneceller, og rygning giver dårlig lungekapacitet.